vi op og rydde op i køkkenet i dag? Det er simpelthen så lidt, det gør her. Fordi vi skal være økonomisk færdige for det. Det er ikke noget krav. Jo. Vi har faktisk ligget vandret. Nej, vi ikke. Lidt. Ikke? Og de har ovenikøbet været 3 år. Så det er da ret vildt. At vi har lige været travlt, ikke? Jamen, jeg vil gerne hjælpe med middagsmad i morgen. Ja, hvis du kan nå det. Og ellers så bare kom op, når du har pause. Så flyder vi bare. Og så kom op, når du kommer. Upp och ihop med händerna. Cancer, please, cancer. Så skal jeg vaske min. Ja, lige eller mundskæg. Det er ret vigtigt. Det vil jeg også lave til pattekernen. Jamen, så er vi også nødt til at prøve sådan noget. Ja. Men nej, jeg har faktisk næsten ikke noget at blive nervøs endnu. Det kommer ret hurtigt. Det er den ud af mændene først. Nej, det havde jeg ikke. Det er den der, den ligner også lidt 16. Det er den der hale og det der brug. Den sorte og den videre. Ja, den er. Jeg kan helt vildt godt lide, når de er både sort og hvide. Vi så en på Vorbagsmark, der var både grå og lidt. Okay. Det var flot. Ja. Stop and back. Kommer nye gode heste. Reverse and walk. Reverse and walk. Det ser vi på. Nogle kan folk få op og tage det. De kommer jo sådan lidt til og fra nu, fordi det har vi ikke. Og så bare en gang kommer nu, og andre har været, og sådan nogle kommer måske lidt. Cancer, please, cancer. Jeg tror egentlig 2 gange om året. Trot, please, trot. Det er bare min faste, der taler. Det er bare min faste, der taler. Og det gør hun sgu godt. Ja. Hun kan godt tale amerikansk. Walk and line up. Walk and line up, please. Hvad betyder walk and line up? Gå, walk betyder gå, og det kan jo så sige et sprog. Skridt og line op på linje. Nu se, de gør det. Og det skal de gøre i skridt. Og ikke når vi kommer i jorden, ikke eller op. Jo da, det kunne da være sjovt. Nej. Er du nu så der? Hvad? Ja da, det er jeg. Og vi har resultatet for Novice Amateur Hunter on the Saddle, og der er ikke enighed blandt dommerne. Og vi starter med Pat Trappix. På førstepladsen har vi start nummer 27, Janne Olsen, Shades Perfect Design. På andenpladsen har vi start nummer 45, RHR for Got My Spot og Berit Rasmussen.
På tredjepladsen har vi start nummer 39, TC Impact in Cool Ice, Ingrid Fransson. Og på fjerdepladsen har vi start nummer 7, Proud & Smart Match, Sara Preiser. Og Andrea Kane har dømt som følgende. På førstepladsen start nummer 27, Janne Olsen og Sally's Perfect Design. På andenpladsen har vi start nummer 39, TC Impact in Cool Ice, Ingrid Fransson. På tredjepladsen har vi start nummer 45, RHR for Got My Spot og Berit Rasmussen. På fjerdepladsen har vi start nummer 7, Proud & Smart Match og Sara Preiser. Og Frans Harnys har dømt som følgende. På førstepladsen har vi start nummer 27, Janne Olsen og Sally's Perfect Design. På andenpladsen har vi start nummer 39, TC Impact in Cool Ice og Ingrid Fransson. På tredjepladsen har vi start nummer 7, Proud & Smart Match og Sara Preiser. På fjerdepladsen har vi start nummer 45, RHR for Got My Spot og Berit Rasmussen. Og så skal vi have kåret en samlet vinder af klassen, og hermed også Danmarksmester, og den går til start nummer 27, Sally's Perfect Design og Janne Olsen. Vi takker for klassen, og så går vi videre til Amateur.